Man vil selvfølgelig også blive belønnet med al-akhirah. Der er nogle riwayat, der snakker om, at den, som forlader noget specielt, særligt tøj, som er meget prangende, som er for dem, der har arrogance i deres hjerter. Er nogen, der giver et eksempel på noget prangende tøj? Jeg vil ikke nævne Canada Goose. Jeg har dræbt Canada Goose fuldstændig. Så dem, der går rundt med Canada Goose, jeg hører historier om i vinters. Nu går jeg selvfølgelig rundt med Canada Goose, derfor alle sammen kan grine med. Men ellers, jeg har hørt historier om nogen, når de kom til søndagsdelt. De tog deres Canada Goose jakke af, og så tog de en eller anden på. Eller gå rundt med Canada Goose, der er ikke noget problem. Eller er der? Et eller andet meget prangende tøj, og det er selvfølgelig ikke Canada Goose, et eller andet meget, meget prangende tøj, som virkelig, hvad er det prangende tøj? Jeg vil ikke nævne nogen mærker, fordi det er forskelligt fra situation til situation, og det er forskelligt fra kultur til kultur, område til område. Men hvis man i et eller andet specifikt område, hvor folk de går rundt med, lad os sige, normalt tøj, hvad det så end er, det er ikke meget prangende. Det er folk, som er fattige omkring en i den boligblok, man bor i. Og man har selv masser af penge, eksempelvis. Og man bruger dem, eller man har ikke masser af penge, man køber i hvert fald meget, meget, meget dyrt tøj. Virkelig, det er top af top. Sådan så, at man direkte vil gå hen og blive bemærket, så er det, at de hadith, der snakker om det, siger, den, der forlader den slags tøj, for Allahs skyld, Allah vil give dem noget meget bedre og noget meget smukkere at bære på yawm al-qiyamah, yani i al-akhirah. Han vil give en noget meget, meget smukt tøj i forhold til det, hvis man forlader det for Allahs skyld. Og i virkeligheden, der er et meget sørgeligt, sørgeligt fænomen. Hvad er det første, man bemærker, når man støder på en person på lidt afstand? Vedkommendes påklædning. I stort set alle de arabiske lande, jeg har været i, er folk helt generelt i forhold til deres indtægt og alt muligt andet meget fattige. Men alligevel går de og ligner et eller andet, der er taget fra et eller andet, ikke et modeblad, men det tøj, som de går rundt med, er noget meget prangende, meget flot, meget blinkende og det ene og det andet. Søstre og brødre, og det er så sørgeligt i virkeligheden. Fordi de arbejder så hårdt, så hårdt, så hårdt for at få nogle penge, de kan bruge på hvad? Ikke nødvendigvis på det mad, som de har behov for. Ikke nødvendigvis på deres syge mor, som mangler penge til sin behandling. Ikke til deres uddannelse, som de i virkeligheden har givet afkald på, fordi de ikke har penge nok. Fordi de penge blev brugt til hvad? Deres tøj. Du går rundt, du kan se folk, de går rundt i det smarteste tøj. Og det ligner noget, der kunne være taget ud fra en eller anden gade på New York eller et eller andet. Og alligevel ikke, fordi i det mindste der i New York går folk alligevel sådan normalt klædt. Nogle har flot, nogle har normalt tøj, nogle har lidt dårligt tøj. Der stort set alle sammen af de unge mennesker går rundt i noget meget prangende tøj. Fordi de skal overdo it. Hvor de ser alle de her musalsalat, alle de her tv-programmer, dramaer og det ene og det andet, og så desværre følger, hvad det er, at der vises.